iFact er en virksomhed, der med 2,5 år på bagen leverer skræddersyede BI-løsninger til i virkeligheden et bredt udsnit af det danske erhvervsliv. Vi havde rigtig mange udfordringer, da vi skulle i gang generelt, og særligt omkring markedsføring. Vi havde en klar strategi om, at vi ville skabe en digital rejse, vi ville have en digital tilstedeværelse og generere leads på en digital basis, altså som alternativ til at ansætte sælgere, der skulle ud og køre. Og i sidste ende få booket nogle møder, som jeg skulle afholde med potentielle leads. Så vi forstod, at der skulle noget system til. Vi skulle selvfølgelig have oprettet nogle profiler på sociale medier, men så skulle der være nogle kompetencer til at kunne snakke ind i budskaber og generere noget lækkert materiale og hjemmesider og landing sites osv. Og derfor blev, kan man sige, mangfoldigheden af kompetencer lige pludselig ret omfattende, og det var en stor udfordring. Ja, så vi ledte jo efter mennesker, vi kunne ansætte, der kunne hjælpe os med det her, men det gik op for os, der skulle rigtig mange til. Og derudover skulle vi så ud og anskaffe et system, som vi skulle bede nogen om at sætte op for os, fordi det havde jeg heller ikke erfaring med. Og så er det, jeg møder Martin fra Leadmotor, der sikkert rammer med noget digital markedsføring, tænker jeg, for at sætte et møde op. Og da jeg beskriver det her for ham, så siger han, på at det er lige præcis det, du kan outsource til os 100% i virkeligheden. Og det var nødknækkeren for mig. Så i dag har vi været på en rejse, og Leadmotor har vist os, at det vi gerne vil, det kan lade sig gøre. Og det er virkelig en helt stor vending her. Så nu tror vi på, at vores strategi den er mulig, og vi er faktisk lykkedes med den. Altså vi genererer i dag leads og får kunder den vej ind. Og det er et stort cadeau til Leadmotor setup. Ja, det er jo faktisk blevet så godt nu, at de leads, vi får ind den vej, er blevet vores primære fødekilde til nye kunder i iFact, hvilket er ganske fantastisk, og det vi jo havde håbet på. Det daglige samarbejde, vi to, det er i virkeligheden fantastisk, fordi markedsføring er ikke noget, der som sådan interesserer mig. Det er et nødvendigt onde for, at iFact kan lykkes. Og det er en meget, meget lavpraktisk dialog, jeg har med jo primært Lasse og Daniel fra Leadmotor, som jo fra tid til anden spørger ind i, hey Henrik, vi skal have skabt noget, der taler ind i noget, og du var lidt inde på, og du havde måske en god case fra en kunde. Og alle de her, altså jeg fortæller virkelig bare min hverdag sammen med vores eksisterende kunder, og det vi tror, der er vores key selling points. Og det får de ligesom stykket sammen til en historie, skabt noget materiale, skubbet nogle budskaber, og i sidste ende også genereret nogle leads. Setup'et ved Leadmotor er, at der er nogle faste konsulenter tilknyttet, og det er en stor fordel, fordi vi bruger meget tid på at få bragt dem ind i min forretning, og det er jo for, at de kan forstå den her value proposition, som vi leverer til vores kunder, og det betyder, at de er rigtig gode til at snakke med om, hvad er det, der virker, hvad er det, der ikke virker. Er det pains, vi skal trykke på, eller er det gains i forhold til at fange noget opmærksomhed og præsentere vores løsning. Der er ingen tvivl om, at deres forretningsmodel, som jo er abonnementsbaseret, det vil sige, at du har ikke en stor initialomkostning, men betaler et fast beløb hver måned, det taler meget ind i hjertet på mig. Det er også den forretningsmodel, jeg driver iFact på, og det afgørende her, det er, at man har lidt på kogeplan som leverandør. Hvis det her ikke rigtig lykkes, hvis der kommer nogle leads, hvis jeg ikke får nogle møder, eller hvis jeg ikke sælger noget, så er deres forretning hos mig jo i fare. Og det betyder, at der er et stort engagement og en iver for at lykkes. Og det er meget fedt, når vi lukker en aftale på det her system, at du ved, så får man lige en lille klap, eller hvad det nu er fra dagen og Lasse. Fedt mand. Så vi fejrer det faktisk næsten sammen, når det lykkes. Jeg er altid forsigtig med at anbefale, men der er ingen tvivl om, at hvis der er nogen, der spurgte mig til vores erfaring med Leadmotor, så vil jeg helt sikkert fremhæve dem frem for det alternativ, der sikkert er derude. Netop fordi, at de har den forretningsmodel, de har, og selvfølgelig fordi vi bare må sige, at vi lykkedes i relation til iFact.